Nej, Mathias, jeg har sagt, det er sidste stykke lige nu. Du må få noget igen efter frokost. Mathias, prøv at se, hvad der kravler her. Hvad er det for noget? Det er en ørntvist. Snuppede du lige den? Det er jo ingenting, de der. Må man gerne spise det? Men jeg kan godt gøre det. Skal jeg spise det? Nej, det vil jeg ikke. Jeg tror ikke, det er godt. Nej. Skal du ikke få smag på det så? Nej. Mathias. Spiste du lige en ørntvist? Nej, skal vi ikke tage den ud igen? Prøv at give den til far her. Det kommer Elisabeth til at elske at se der.